Jakob, Anne-Helene og Jytte, I er jo sygeplejerske og læge på Henning Larsens hold her til Race Across America. Det første døgn er jo ret afgørende, hvor han kommer ned i ørkenen og virkelig med de høje varmegrader. Sådan, hvad er taktikken, hvis vi skal fortælle lidt om væske og madindtag det første døgn? Ja, det er rigtigt, at det bliver desværre første døgn. Vores forberedelser er jo egentlig startet allerede nu, fordi taktik er gennemdiskuteret, og vi ved nøjagtigt, hvordan vi vil gribe det an. Vi starter 2 dage før med at fylde energidepoterne op godt hos Henning, så han er fyldt og tændt, når vi starter. Vi kører højenergi kost til ham, langt overvejende flydende, og vi holder et fast væskeindtag, som han kan optage selv i den hårde varme. Vi har nogenlunde helt klare beregninger på, hvor meget han skal have undervejs. Sidste år, eller i 2013 sidste gang, der gik han jo ned den første nat. Måske noget med væske at gøre. Hvordan tænker I kan gøre det anderledes, så det ikke sker i år? Jeg tror, vi skal holde et nogenlunde fast væskeindtag. Sidste år fik han nok mere væske, eller sidste gang fik han mere væske end mavesækken den kunne nå at optage. Så vi holder ham en anelse lavere i væskeindtag, men stadigvæk således, at hans kar og hele krop er velfyldt. Et mindre og helt fast væskeindtag. Vi lægger ham nu altså et par liter ned i det samlede døgnindtag i første døgn. Det regner vi med, at det vil være måden, vi skal komme sikkert igennem den hårde nat på. Hvor meget er det cirka, han får et rigtigt første døgn, bare så vi har en idé? Ja, jeg tror, vi kommer til at ligge omkring 18 liter. Og det er mindre end de 24 liter, som gik indenbords sidste år, og som viste sig at være for meget. Så vi tænker omkring 18 liter i første døgn på den her tur. Anne-Helene, kan du prøve at vise nogle af de ting, Henning han skal have at drikke og spise undervejs i løbet? Ja, som Jakob siger, så er det jo meget flydende, han skal have. Og de her blander vi, så han kommer op på de der 19 liter, som Jakob snakker om. Så skal han have noget, der er masser af energi i, og det er der i brødet. Det skal alt sammen være noget, som der er nemt for ham at spise. Så er der selvfølgelig sådan noget som det her energi, som er vældig beriget, og energigel og energitabletter, som vi har med hjemmefra, som vi skal have. Og der er lavet beregninger på, hvor meget energi han skal have hver time. Og vi vejer ham, så snart vi kommer til det, så vi ved helt sikkert, om han er i over- eller underskud. Så det er en af de ting, som vi gør bedre, forhåbentlig end vi gjorde i 2013. Endnu bedre. Endnu bedre. Og nu er Henning jo en lille kredsen mand, så avocado, det kunne han slet ikke have med at gøre. Hvad er det, I kommer til at lave, og sådan lidt mere hjemmelavet ting til ham, tror du, den her gang? Jamen altså, vi laver noget forskellige hummus til ham. Vi laver noget kylling, vi laver noget ris, vi laver noget af en af favoritterne, det er selvfølgelig pasta og kødsovs, så det skal han jo have af det, han overhovedet han har lyst til. Og så skal han selvfølgelig have nogle is. Og vi har jo 2 biler med, og der er 2 fryser, så nu skal han ikke gå ned på is da. Så han kommer til at få lige så meget is som i 13? Mindst. Det gør han. Jytte, du er jo debutant på holdet. Hvad har du egentlig af forventninger til, når vi kommer i gang og skal være med til det her? Jeg har store forventninger. Jeg synes, det er så spændende at prøve at være med til. Jeg synes, det har været en rigtig god oplevelse bare indtil nu at mærke den teamånd, der er, og den fokus, der er på, og hvordan gør vi det bedst, og samarbejde om en enkelt mand for at nå i mål. Det har været fantastisk at opleve. Så glæder jeg mig enormt til at prøve at følge ruten tværs over USA, se både naturen, men også se den kulturforskel, som jeg regner med at komme til at opleve, som I andre har fortalt om. Det har været fantastisk. Tror du, arbejdet med Henning her er noget, du kommer til at kunne bruge sådan i dit arbejde som sygeplejerske også bagefter? Det er jeg ikke i tvivl om. Altså, den der personlighed og fornemmelse af, hvor er en person hen, det kan vi alle sammen lære af, og det kan vi alle sammen bruge i vores hverdag. Den der... Inden for sygeplejen kører vi så meget med den tavse viden og sådan noget, og den tavse kundskab. Det er jo også noget med at aflæse personerne. Det er noget med at aflæse Henning. Hvordan er han? Hvad har han brug for? Vi skubber ham fremad. Har han brug for at komme ned og blive afkølet? Har han brug for is? Det er ikke sikkert, at han selv kan sætte ord på det, og det tror jeg, der er vigtigt. Det kan vi sygeplejersker. Tak skal I have, og god tur. Tak for det.
hvad du er i gang med at lave her? Jeg er ved at skøjte drikkedunkene, som både Henning skal have med på turen, men også som vi, der er med ham, skal bruge. Og det gør vi simpelthen for at forebygge maveinfektioner. Især jo hos hende, men vi andre kan også være uheldige at rende ind i. Så det er det, der foregår her.